smooth mode 才是看不惯。把你这边来，我来应该说这个应该。你可以再给他看看这几节嘛。那他这个一扫以后，这个镜框。这个其实因为不好扫，这个。对。这个镜的话就不太好打上去，很。那他就是也slip，所以这个。所以说在这里呢，他这个一盖，我碰了以后，这个镜。 所以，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 
我说看不见了吗？因为你不要跟他说，这个练的跟季节是肯定要有变化。Altså det, den måde man træner på og den måde man bruger det på, der vil helt sikkert være nogle ændringer. 因为我不可能是这样去很好以后，因为这个很危险。Yeah. 因为这样的话，我不可能这样去。Ja, det gør det så, man siger så, stilrent meget meget. Det kommer med wow. 所以在这里，他这个一扫以后胖，这个他就这个就进去了。Den er fejring, og så kommer den, så er der ud til den. Den er lyset, men den er... Og så er det en kur. Det er jo ikke en kur, så I det er at høre. Jo, I det er jo ikke en kur, så I det er at høre. Jo, I det er jo ikke en kur, så I det er at høre. Det er første, når han gør det sådan der, at han så bliver som person, så du lige, og så bliver den her kraft, der kommer fra, at han bliver også lige. Ellers så... 而且如果这个动作如果你要打顺的话必须 要直，这是手上会有劲，如果手上这个这样一起再想起的话，hvis det skal være blødt, så skal der, hvis det skal virke, så skal det være lige, for ellers så sker der det der. 这样的话就有劲，因为这样一打以后我再想进去这两根。På den måde så bliver han spændt eller hård, så er der noget, kan du mærke. 所以必须要在这里一松以后，这个劲它Så det man skal først, altså først skal du afslappe med at fejre ind, og så kan du så gå ind bag. Han 手上感觉不到我这个手上有硬劲，如果如果感觉到有硬劲了，他这个手也会提。Du kan ikke mærke på din arm, at der er noget modstand eller noget hårdt, men når du kan mærke det, så kan du også mærke, at du gør modstand. 所以要求你们在这里要合胯，要松肩。Så det er derfor der er krav til at. 在这里的话，它是没有的。如果这样跳进去的话，它也会有感觉。好，等一下。在这里的话没有了，这个就没有。这一扫以后，这个进去以后，他卡在一点点力量，很多人都没有。Det er derfor der er krav til i bevægelsen, når man træner, at man skal hoften skal lukke og den skal højding, altså det skal passe, det hele skal bevæge sig sammen, fordi ellers så bliver det sådan noget. Så kommer det, så bliver det asynkron, og så passer det. 所以说要求你们这些都要走圆，在这里它都是走圆。先上边rundt，走松，这个劲啊。og det skal være afspændt。都不往前冲。og man må ikke komme til at læne sig fremad. 因为往前冲的话，在这里的话，这样一劲，这个呢，它就本能的可以抓住你。ja, altså der kan du bare instinktivt kan du forsvare dig mod det der, ikke? ja. men det der det kan jeg ikke forsvare mig. men det der, der venter han ikke på at du tager fat. altså det. det er jeg når heller ikke at tænke på at jeg tager fat, så. 如果是这样的话，他这个手啊，本能的可以抓住。Ja, der kan du simpelthen, der er det rent instinktivt, du tager fat og forsvarer dig. 这样的话，他可以抓住你，这个劲就麻烦了。Så der, 这里他就松这个劲，他一松这个劲进去没有问题。ja, når han så slapper af og synger ned, så kan Jeg kan bare mærke, nu er det løst, mand. Så det her en tøj og hår, så det her ting, det er jo at køre lige med at drønne til. Men jeg har ikke så I kan ikke tænke dig et tid, bare kan man kan. Du er ikke tænke dig, det er jo det, man tager. Jeg gad han ikke at tænke mig. Nej. Han siger, det er ikke så godt, fordi din lever sidder jo lige der i vejen. Og det vil godt have, at han tænker mig lige. Det er sådan, det er ikke så godt. Jeg tror godt, du kan gå hele hjertet i dag. 所以说这个动作要顺，要求你们在这里以后身体也不能左晃来晃去。Jamen, det er også derfor, altså det er derfor, at den skal være så smooth, og man ikke må komme til at stå og vippe frem og tilbage, for eksempel, når man laver bevægelse. 因为身体晃的话有什么问题？身体一晃以后，你这个那这个进去的话，hvis man kommer til sådan at vælte rundt med, altså vippe eller vælte med kroppen, så kommer man ind der med skulderen først, som man lige spørger. 同样一个动作，它就能有感觉了，有反应了。Ja, det er 同样一个动作，但是两个做法，它就有感觉，是为什么要做的？
因为这个就告诉你们，如果你晃身体的话，他马上就有准备了。 Ja, du mærker den samme bevægelse, men det er to forskellige måder at gøre det på, og så kan du helt tydeligt mærke forskellen, at den ene, der, som man sagde, der kan du instinktivt forsvare dig mod den, der kommer en reaktion, og den anden, der er der ikke noget, du kan gøre, der er bare åben, ikke? 如果你做的不顺，这样出去的话，他肯定有感觉。虽然第一把他已经落空了，但第二把他马上就能帮，就接住，就帮你两个人顶起来了。Ja, så det kunne du mærke den ene måde, når han gør det forkert, så er der straks en reaktion på din side. Du kan mærke hvor han er, og så hvad det hedder, så tager du, altså så sidder du fast, så tager I fat, og så bliver det to folk der står sådan og slås på den måde, altså dinge til dig, det vil sige, står sådan og skubber på hinanden, ikke? 也就顶起来就是说，他这个一击以后，他这样以后呢，他就有准备，就可以两个就撞在一起。Så er det nu er det faktisk ham der har problemer, ikke? Fordi du står bedre. 他这个往这个里面一切的话，他这个筋一切的话。 Så snart du, hvis du skærer ned af eller hugger ned af, så. 因为他这个步子很稳。 他这个步子很稳， du står rigtigt, du står godt og stabilt der, ikke? 而且本身像这种步子，他横过来一打，直径这个横过来一打，就站不住的。 Jamen han kan ikke blive stående, hvis du fejrer til siden. 因为你这样的话人很稳，你如果这样的话，真的一打就肯定往后倒。 Hvis man står lige frem, som man gør, som du gjorde der, så står man rigtig stabilt. Men hvis man står med siden til, og du står i den vinkel du gjorde, så. 所以说这个要求，这个动作，这个抽好以后，你这个人马上就要。 回正，那你这样你正了，他这个人就歪了。所以，如果他，如果他这样做，那他这个人就歪了。所以一定要回正，而不能是打好以后就这样。所以他一个人一定要在。所以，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 所
skal netop få den her kraft, som man lige har vist, trænet igennem, ikke? Hvis man ikke får trænet det op, hvis man ikke får trænet den kraft op, som man har den, så når han gør sådan her, der sker der ikke noget. Hvis man ikke har den kraft, så har der ikke nogen anvendelse. Fordi når du er så fed, så han slår på den her, sker der ikke. Det var ikke det. Han er så tung, mener jeg, så tung, og han slår på den måde. Så. 因为你外进去打的话，因为的确是经得起打，因为这里一块本身是肌肉和那个脂肪比较多。 Altså, fordi i forvejen så er der脂肪。Altså muskler og det er masse muskler, som man fra naturens side har til at forsvare det her område alligevel. Så det er ikke, man kan ikke lige slå igennem det. Der skal noget til. 特别像一些拳击的。 还有一些就是那个boxing，还有一些像那个柔术，他们这里啊本身就是比较是耐得起打。 Ja, men en masse boxer og andre kampsportfolk, de har en masse muskler her, så de får en rigtig godt trænet op her. 因为他们习惯了，天天练的时候，这里啊就本身就是要是要练打，所以在这一块他们是比较是坚硬的。如果你这个劲的话，如果这个劲。 如果这个劲没有，没有这种收进。hvis man ikke har den der type kraft, som han viser, så kommer man ikke igen.这个是根本是对他来说没有什么很大的这个作用的。只有在这里，夸这个一把这个扫进去啊，打到他里边，他这个人不舒服。 Det er kun når han slår, altså kommer ind på den der måde med den type kraft han har vist, og så slår på det der indeni, at der er nogen effekt. 所以在这里一把一片抽出去。Så det der, ja. 像把刀一样的一下。Så ligesom en kniv, ikke? Ja. 切进去。 Jeg kan godt mærke, når han bare laver de der små, det er okay. Okay, ja, det er en tradition. One, two, one, two, one, two, one, two, one,
two, one.